Så er vi klar. Så er det sidste dag i Sverige. Og det er i dag, vi skal køre op til Polarcirklen. Ja. Vejret er skiftet fra de der 30 grader til, hvad er der nu? 10? Der er 11? 11 grader nu. Op på Polarcirklen lige nu er der 7 grader, og inden vi når det op, så skulle der være omkring 12 grader. Og da jeg jo er kendt som en frysenpind, så har jeg været meget svært ved at finde ud af, hvad jeg skulle have på af tøj. Hvor meget tøj? Ingen 4 år. Det er ligesom at gå i børnehave, hvor meget tøj skal man have på, når det er frostvejr udenfor. Så nu har jeg faktisk 2 lag lange. Vi var inde og købte et par ekstra lange underbukser, jeg går over til mig. Nå ja, det har vi vist jer. Den byttede vi så til nogle andre, men det er så lige meget. Så nu har jeg det på, og jeg har en stor tyk uldtrøje på, og så håber vi på det nok. Og jeg har fundet mine vinterhandsker frem. Heldigvis havde jeg dem med også. Er vi klar? Ja. Lad os køre. Ja. Vi kører lige op og tanker. Der er jo ikke så langt op til tanken. Jeg ved ikke lige, om man kan se det, men alle er de deroppe bagved. Ja. Så siger vi lige farvel til en flot udsigt. Og så kører vi. Let's go. Thank you.
holder vi lige. Der er cirka 5 km til Polarcirkelcenteret. Ivan skulle lige have skiftet batteri. Så kan vi køre lidt igen, skat. Så nåede vi frem. Så nåede vi op til Polarcirkelcenteret. Det var faktisk det, der var hele målet med vores tur. Nu skal vi bare hjem. Ja, nu er vi så langt væk hjemmefra, som vi kan komme. Ja, vi kunne godt komme længere væk, men det behøves ikke. Nej. Ja, jeg vil sige, da vi kom op på det åbne heroppe, så blev det lige koldt, fordi ellers så har jeg faktisk haft det okay. Ja. Temperaturen, ja. Så jeg tror, det var meget godt, jeg havde taget alt det tøj på, jeg havde taget på. Og når vi nu kører ned igennem Norge, så er det jo faktisk først rigtigt nu, vi skal til at se en hel masse. Trollstigerne og Ørnevejen og Geirangerfjorden og Brikdalsbræen. Det bliver spændende også. Nu lige vende om og filme alt det der fine deroppe. Det kom jeg så ind med for. Jeg vender den lige om. Ja. Så. Der er sne på. Der er ikke noget at sige til, det er lidt småkoldt. Vi er lidt spændt på at se, om vi kan sende Bobby op. Eller, det er jo ikke Bobby, det er Anna-Fi. En søster, vi har med til Bobby. Ja. Nu prøver vi, om vi kan det. Sådan skal det. Nu har vi har snakket lidt om, at jeg har meget tøj på. Og vi kan lige se din vinterdragt. Det er din vinterdragt. Du har faktisk stort set samme tøj på nu, som du havde, mens vi har kørt med 30 grader varme. Ja. Men det er jo fordi, mit ur det lukker jo i det ene ærme, og så har jeg lige den her til at lukke vinden ind i det andet ærme. Så er det fint for mig. Det er din vinterdragt. Ja. Og jeg sidder her og tager en uldtrøje af, jeg har en langærmet trøje på nu, og jeg har to lag underbukser på. Men jeg giver ikke at fryse. Nej, det kan jeg forstå. Så skal vi have rensdyrbøger. Det skal da prøves, når vi er i Norge. I kan lige tage låget og se. Ja, det er nok. Jeg skal nok tættere på, for man kan se det på film. Det ser altså lidt cool ud. Så jeg tager med, så jeg lige kan bygge min egen varte. Den bliver da fin. Og Anna-Fi er på vej henover varterne.
var lidt en udfordring at finde et sted, Anna fik kunne lande. Der er ikke så langt imellem varterne her. Nu har jeg jo lært, at det ikke hedder barter. Barter, det er sådan noget, der sidder i munden på en val. Barter, det er sådan noget, man bygger. Så skynder jeg mig lige at filme værelset, inden vi griser det til med lige så vi kan fange lidt udsigt ud over byen. Det er så udsigten fra vores hotelværelse. Så sidder vi i lounge ved hotel Clarion Collection. Clarion Collection Hotel. Det er altså smart med sådan en hotelkæde. De giver aftensmad, og, eller du betaler selvfølgelig for det, men der er aftensmad, eftermiddagskaffe og morgenmad og det hele. Så Høge skal ud og rende og lede efter en hel masse mad. Det synes jeg faktisk er meget rart. Vi har været en tur på Polarcirkelcenteret. Ja. Hele turens yderste formål. Ja. Vores tur skulle jo faktisk oprindeligt kun have kørt til Østersund over til Trondheim. Ja. Men så fandt vi ud af, at der var egentlig ikke så lang tid langt til Polarcirklen, så den tager vi da lige med. Det var så kun i 5 dage ekstra. Fem eller seks dage ekstra, men skidt det med det. Nu er vi landet, spist aftensmad og drikker noget kaffe. Jeg har fået liv i hårdt igen. Det er simpelthen frygteligt. Det er det værste ved at køre med hjelm og sætte hårdt op i en elastik hele tiden. Det bliver så træls. Ja. Det var ellers en rigtig fin vej ud til Polarcirkelcenteret. Det er jo et stykke af vejen. Det meste af vejen, faktisk. Ja, det meste af vejen, men der var også noget vejarbejde derude, som de er ved at lave den nye vej stadigvæk. Det har været en rigtig fin vej at køre på. Slet ikke noget, vi er vant til i Norge. Nej. Så det har været en lang lige vej. Ja, rigtig positiv oplevelse. Ja, det har. Og rigtig smukt område at køre i. Det var rigtig godt. Ja. Dejlig vej. Det må vi nyde, så længe det var, fordi at, nu skal vi nedad, og så er vejene garanteret krøllet sammen. Ja. Sådan er det i Norge. Krøllebølle. Krøllebølle. Ja. Ja. Det var det for i dag. Vi ses i morgen.